Ja, jeg har cyklet til arbejde hver dag de sidste vel 3-4 år. En rutine, der bliver brudt, hvis jeg ikke tager min cykel. Den korteste vej, når jeg cykler ind, det er så rundt om Brabrandssøen og så op. Så kører jeg op igennem Gellerup. Jeg kan godt vække lidt opmærksomhed, når man kommer til møder på cykel. Jeg kommer ikke sjoskende ind med våde regnbukser og galosjer. Det kan jeg ordne og smide i cykeltasken, og så træde op til mødet som nogenlunde normal. Jeg håber på, at det giver sådan lidt street credit, at man er den eneste måske, der kommer på cykel, og også med måske en lidt anderledes cykelhjelm. Jeg cykler til at få arbejde, fordi jeg synes, det er en usædvanlig dejlig fornemmelse at have den frihed at kunne cykle og tage sin cykel og køre, når man har lyst. Man får frisk luft, man får motion.